Pigerne valgte at være med i det her program for at slutte fred med deres krop, men også for at hjælpe andre til det samme. Så derfor har de været igennem lidt af værs de sidste 10 uger. Det kommer så lidt bag på mig, hvor rørt jeg bliver af det, tror jeg. Tvillingerne her foran, de bliver presset godt sammen. Lige nu så står I alle sammen i undertøj. I står fucking i undertøj. Ja, jeg gjorde det. Det er mega fedt. Nu er vi nået til vejs ende, og det betyder altså, at jeg trækker mig, og så skal de kunne selv. Så i dag der er det ikke mig, der har bestemt, hvad udfordringen skal være. Det har hver pige selv gjort. Nu har I klædt om til badekåber, fordi nu skal vi til Niels udfordring. Jeg skal tage et billede af alle sammen i undertøj. Sådan så, at man for alvor kunne sidde og kigge på det her billede og sammenligne sig selv halvnøgen sammen med de her andre kvinder, og så stadig kunne sige og hvad skal man sige, acceptere, at det her det er sådan, jeg ser ud. Du ser lidt anstrengt ud. Jeg har lyst til at finde en skovl og grave mig ned i et hul et eller andet sted, tror jeg. Jeg synes, det er svært. Jeg har det virkelig, virkelig, virkelig dårligt. Og også mere, altså også, jeg har det også værre, end jeg havde regnet med, jeg ville have. Det at få taget et billede ved siden af nogle andre piger i undertøj, det kan gøre, at man kan slippe noget af den her sammenligning, fordi man ligesom bliver konfronteret med helt almindelige kroppe. Og jeg er bare en krop, og det, at vi har forskellige kroppe, det gør ikke, at du er forkert. Og hvad siger I andre? Er I... Hvis Niel kan, så vil jeg også gerne kunne. Mm. Men det betyder ikke, at det ikke er mega svært. Det er virkelig varmt herinde under badekåben. Yeah. Bare roligt, den kommer ind lige. Ida, hvordan har du det? Jamen, svært. Helt vildt svært. Det er mega grænseoverskridende. Men man vil helt vildt gerne være der for hinanden. Så derfor bliver det mega fedt, når det er gjort, men det er bare stadig super svært at gøre. Men hvis det er nemt, så rykker det ingenting. Nej, præcis. Så nu er det værsgo at smide badekåb. Nu kulminerer det hele. Naked ladies! Ja. Kig på hun. Ja. Det er bare svært lige at stå og smile lige nu. Ja. Det er at sætte nogle andre i en situation, hvor det er mig, hvor jeg føler, at jeg presser nogle andre til at gøre noget for min skyld, er så grænseoverskridende. Det er ikke en kedelig dag. Nej, det er det ikke. Det er bare trækning. Ja. Opfuste ud. Ja, godt. You can do it. Så. Sådan. Well done. Ja, det er alle de trælle steder, men det er der. Ja. Også stolt af det, og stolt af de andre, og er enormt bæret over, at de andre gør det her, på trods af, at de også synes, det er så svært, at de gør det for mig. Jeg tror, at det kunne være et mål for mig at kunne lægge et billede op af mig og min krop. Hvad hvis vi tog billedet, ja, så du bare overhovedet ikke havde mulighed for at se, hvad det var for et billede, før det blev lagt op? Det er en udfordring for mig, fordi jeg selv gerne vil bestemme, hvad der skal være på min Instagram-profil. Så vil jeg også typisk have noget tøj på, der ligesom kan skjule de ting, som jeg ikke vil vise frem. Ikke? Hvad har I endt med at vælge til Victoria, hun skal have på? Jamen, vi har valgt en kjole. Vi har valgt den her kjole. Det var nok den eneste kjole, der hang på hele det stativ, som jeg bare ikke gad at have på. Vi tænker, hun bliver en smule udfordret ved at have den her på. Den har blandt andet lidt korte ærmer. Og vi ved jo, der er lidt med de der arme. Ja. Hvad siger du, Victoria? Jeg er lidt presset. Du er lidt presset? Lidt presset, ja. Det var virkelig en kjole, som jeg egentlig kun har, fordi at det var meningen, at den skal laves om til en nederdel. Overdelen, den synes jeg virkelig ikke er særlig flatterende.
som den eneste fucking ting, der hænger derovre. Så det er bare super godt valgt. Hvis man lægger et uperfekt billede op på Instagram, så kan man godt føle, at der kommer en eller anden konsekvens. Men hvis man så gør det alligevel og oplever, at der var slet ikke nogen konsekvens, så behøver man slet ikke at bruge så lang tid på at sørge for, at det bliver så perfekt det hele. Op med benene. Oh, okay, skal vi lige... så kigger vi lige væk. Åh, oh, her. Okay. Ja, lige præcis. Ned med det der ben. Okay. Ned og, oh, ja, og yes. Læg. Sådan hele kompositionen af billedet er bare så langt fra noget, jeg nogensinde selv ville tage. Altså sådan, hvis du tager billedet her, ja, poetisk ud. Ja, lige præcis. Og jeg kan mærke, hvordan den sådan, altså sådan kryber længere og længere op i mine armhuler. Og sådan. Jeg synes, du ser dejlig ud, når du sidder der. Kan hun lave sådan noget? Ja, jeg tænker, prøv lige at komme på knæet. Nej, next. Ej, der trækker jeg simpelthen grænsen. Det er simpelthen for kikset. Det er faktisk ret godt billede. Ja, det er det. Vi beholder lige din telefon i aften, ikke? Så du ikke lige, så har du ikke rigtig nogen indflydelse på, hvad der kommer til at ske. Så, Man røvhuller hele bundet, hva'? Min udfordring til mig selv er, at jeg skal have en nedringet top eller kjole på. Altså det der med at have en tydelig kavalergang i en kjole eller i en top. Ja. Jeg er klar på at åbne mine bryster. Jeg har haft det lidt stramt. Jeg har haft noget kvalme og noget ondt i maven. Det er en udfordring for mig, fordi jeg har det svært med mine bryster. Hvad er du bange for? Hvordan andre ser mig. Mm. Hvordan jeg kommer til at se ud, og mine bryster falder ud. Altså, det kunne de jo godt. Altså, den lyder fræk. Ja, jamen, den, du skal glæde dig. Når det var nogle andre, der skulle gøre det. Det kan jeg mærke, det ville virkelig være grænseoverskridende. Altså, det ville være svært. Det er faktisk lidt forfærdeligt. Søren, han har valgt noget tøj, som jeg skal tage på i byen. Og udfordringen ligger jo i, at det er en anden end mig selv, der skal vælge, hvad det er, jeg skal have på. Så det har jeg ingen kontrol over. Nu står jeg faktisk til at åbne den, og jeg er lidt, faktisk meget spændt på at se, hvad der er der i. Hvis man selv skal i byen, så har man jo tøjkrise og skal prøve mange outfits, før man finder det rigtige. Og nu skal jeg bare tage det på, som han har valgt. Og den er faktisk glad for, han har valgt. Jeg synes, det er et dejligt valg, også fordi den dækker det øverste arme. Den er tilpas lang, men den viser også altså lidt kavalergang frem, som er noget af det, jeg måske er glad for ved min krop. Så er vi lurer for alle pengene. What? Hvad sker der? Ej, hvor er den flot. Ja. Nej, jeg mener det. Ja, altså, jeg er faktisk også glad for det. Fed stil. Jeg har næsten lige købt den, så det er et ret godt valg. Nå, okay. Minder den om din? Pæn meget. Nej. Nej. Den samme som min. Hvad fanden er oddsene på det? Nå, men det er en flot kjole, du har. Jamen, i lige måde. Ej, hvor bliver vi? Ej, hvad er oddsene? Helt seriøst, hvad er oddsene på det her? Ej! Hvad synes I? Det ligner lidt den samme kjole. Nå, synes I det? Virkelig? Det er hun kunne godt lide, at der var kavalergang, og jeg er sådan lidt, jeg er udfordret på grund af kavalergang. Ja, jeg tror godt, vi kan godkende det her, ikke? Jo, det er godt. Så er I klar? Så kan vi jo tage ud og prøve dem af. Jeg er ikke helt klar egentlig til at åbne det, men bliver jeg nogensinde det? Nej. Der er mange mennesker. Når man vælger at vise de dele frem af ens krop, som man skammer sig over, så går man ud og tager kontrollen tilbage. Man tager magten tilbage og viser frem på ens egne præmisser. Jeg stemmer for, at det er jer to, der skal op og bestemme ens. Ja. Hej, hej. Der er virkelig mange mennesker, og man føler sig lidt udsat, synes jeg. Lidt meget. Vi vil gerne bestille nogle drinks. Ja, hvad vil du tænke jer? Jamen, vi skal have lidt af hvert. Ja. Har du overvejet, at man er single? Nej.
Han så jo sød ud. Ja, jamen det gjorde han. Det må jeg give. Er det for meget? Jeg havde tænkt, at jeg bare ville dø her i aften med den her kjole på, men jeg har det faktisk super fint. Så er der sådan der, så må I have en rigtig god aften. Tak, hej, lige måde. Skål, Pia. Tak for det. Ja, selv. Tak. Jamen, vi mangler jo en. Vi må se, hvordan det går med Instagram. Ja. Vi har jo haft gang i noget, og jeg ved ikke, om du har lyst til at se, hvad det er, vi har lavet. Jo. Tænk dig at se det. Jo, måske. Altså, jeg vil sige, det har fyldt alligevel en del i mit hoved, sådan en ting. Ej, hvad er det, man de har lagt op? Hvad er det, man de har skrevet? Hvordan ser det ud? Kæft, hvor mange ben hende der var. Hun har kæmpe lange ben. Jamen, hva? Så var det jo ikke værre. Så var det jo ikke værre. Se, min arm ser faktisk ikke så tyk ud. Min arm ser faktisk ikke så tyk ud. Det var meget godt. I er så gode. Jeg behøver ikke at være en undskyldning for mig selv. Jeg må godt være den, jeg er. Altså, jeg skal ikke sammenligne mig selv med nogen længere. Jeg er mig, og jeg er god nok, som jeg er. Jeg er kommet længere, og jeg er kommet videre. Jeg har flyttet mig. Det er en ting, der er helt sikkert. Jeg har flyttet mig, og det er i den rigtige retning. Jeg har en lille overraskelse til jer. En lille gave. Som tusind tak. Tak for gas.